For 45 år siden, der startede Christiansen med at lave en lille metalfabrik, stålfabrik, og i dag er det en kæmpe virksomhed, der leverer til lande over hele verden. Chris, for rigtig, rigtig mange år siden, der var du i lære som smed. Var det din far, eller var det din mor, der bestemte, at du skulle være smed? Det bestemte jeg selv. Jeg ville have været tømrer, men det kunne jeg ikke bruge noget dårligt ryg, så fik jeg så et tilbud om at blive smed derinde. Og det at være smed er endnu hårdere, fordi det er endnu hårdt tungere materiale. Ja, det kan jeg mærke i dag. Jeg kan. Hvor er du udlændt? Gørlev Storfabrik. Det var dengang, hvor det var, at det var hårdt at være lærling, fordi man blev virkelig misbrugt. Det gjorde man også, om at brokke sig ikke dengang over noget som helst. Hvor mange gange er du blevet slået? Ikke nogen gange. Men jeg ved nogen, der har gjort det. Nej, vi havde en god mester. Han var hård, men han var rigtig god. Men 35 lærling på en sukkerfabrik, hvad blev udlært? Det hedder kleinsmed og maskinarbejder. Med kendskab til remissearbejde. Men der var jo ikke så meget arbejde. De havde ikke åbent hele året, jo? Jo, hele året. Det var centralværksted for alle sukkerfabrikken i hele Danmark. Ja, det var. Så der var nok at lave hele året rundt. Det var det. Og så er det også lokomotiver, jo. Derfor er det også, vi skulle også reparere lokomotiver indimellem. Hvor mange af de 35 lærlinge blev svende? Det blev de alle sammen. Hvorfor? Fordi det er en god læreplads. Ja. Så havde du selv for, er det 45 år siden, startede virksomheden? 73. Ja. 2. maj. Hvor længe var du svend? Ja, det må jo så have været i en 6-7 år. Nej, 10 år. 10 år. Hvordan startede det med dig, og så kørte du ud på en long john med værktøj? Nej, på den måde der, jeg var alene til at sidde og starte med, så blev vi hurtigt en 3-4 stykker. Hvor vi lavede, ja, blandt andet terrænsanlæg dengang, og det var de forskellige kommuner, jeg kan også lave en del af. Og så fik lidt i Sverige, og så fik lidt nogle andre steder, og så voksede det. Og så flyttede vi så til Nyrup i 1975, tror jeg det var. 4-75 flyttede til Nyrup. Det gamle hotel, hvor Victor Borg, han underholdt os. Så der bor vi så ind til 1981, så flyttede vi herop. Og så er vi udvidet 3 gange siden. Hvor mange medarbejdere er her i dag? Vi er mange. Vi består af 3 firmaer. Der er vi omkring 100 i det hele. I Slagelse, Kalundborg og så her. Der har været nogle rigtig gode tider, og så har der været nogle rigtig dårlige tider. Hvordan klarer en virksomhed sig i dårlige tider? Jamen, vi har ikke haft så mange dårlige tider i forhold til mange andre. Der har været rimelig hen, de har haft inden for fødevareindustrien og medicinalindustrien. De skal have lavet deres ting jo. Ikke? Så der har vi været rimelig heldige. Er det fordi, I har fundet nogle nischer, og så ved, at jamen, de har brug for os hver eneste dag? Jo, men også bare, man får et godt ry, jo. Det er dig sådan. Chris, hvor mange lærling har I i dag? Jo, i dag ligger vi på 6-7 stykker hele tiden, men vi har uddannet 67, siden vi startede. Hvor mange af dem er vendt tilbage, efter de har været ude og prøve det pulveriserede liv? Der er mange, der er blevet her. Så alle, vi har en masse 25-års jubilæum og 30-års jubilæum, og så galt 40 år har vi også i år. Men der er kun en, der er 45-års jubilæum. Ja. Hvad er det, der gør, at I beholder medarbejderne? Hvad gør I? Vi har en god ordning i firmaet, ikke også, og folk, de opfører sig pænt over for hinanden, ikke også, ikke mobber og sådan noget, ikke også, så bliver det til en god enhed. Plus vi også motionsrum, har de også, de kan få lov til at benytte i fritiden. Så de har rigtig mange goder. Men det er jo bare tegn på, at I gerne vil en masse med lærling, og I godt vil ud andre steder. Ja. Vi har altid en 6-7 lærling, der ligger der omkring. Og en af dem skal vi tale med nu. Ja. Og I har været så flinke for vores skyld og beholdt 2 hjemme, for I er i gang med en kæmpe opgave. Hvad er det for en opgave? Ja, det er en inde i København, vi laver, som der skal bruges en masse folk til. Ja. Så har også lige fået en kvindelig lærling, hun er 32 år. Det er også meget sjovt. En voksen lærling? Voksen lærling, ja. Niklas, du er i en virksomhed, hvor det er, at de gør rigtig meget ud af
jeres lærlinge. Hvorfor har du valgt at blive smed? Det har jeg valgt, fordi at, det er spændende fag, og så har jeg hørt meget godt om Christiansen. Igennem min far, der også udlært her for mange år siden, og det lød spændende med alle de udlandsmontager, og hvad der ellers er spændende opgaver her. Så det var derfor. Hvordan foregår det, når det er, at man skal i lære? Jamen, du tilmelder dig teknisk skole, og så søger du en læreplads, og så går det slag i slag, når du så har fået din læreplads. Så, ja, så kører det sin gang. Hvor mange år er du var det at være lærer? Det tager 4 år med grundforløb. Og hvad så, når I er færdige? Jamen, så kan du være heldig at blive tilbudt et job. Der er mangel på smede, så jeg tror, der skulle være en god chance for det. Der er mangel på håndværker. Ja, det er der også, men hovedsageligt smede, og er der jo mangel på, ikke? Inden for vores fag. Så det er jo, hvad jeg kender til. Hvad fordel er der ved at være her hos Christiansen? Jamen, der er jo den fordel, at du bliver uddannet rustfri kleinsmed i forhold til bare almindelig kleinsmed. Det giver dig nogle kompetencer fremadrettet, der gør, at du er mere kvalificeret til at arbejde med rustfri stål i forhold til almindelig sort stål. Ikke? Hvordan er ånden imellem jer lærling, for I er jo mange lærling? Jamen, den er sgu meget god. Vi prøver at hjælpe hinanden så godt, som vi nu kan, ikke? Og supplere hinanden lidt. Er det ikke hårdt med de tunge plader, og hvis det er, I skal arbejde ude, og det er koldt? Jo, det kan godt være lidt, men altså, vi har også mange hjælpemidler, ikke? Så det klarer vi. Hvem var det, der valgte at blive smedelærling? Var det din far, der rådede dig? Var det din mor, der bestemte, eller var det dig selv, der bestemte? Ej, det er beslutninger om min egen, men altså, jeg ved ikke, om jeg er blevet påvirket, men altså, jeg fik nogle gode råd, og fandt ud af, at også inden for smedefaget, det er et af de håndværksfag, der er bedst lønnet, ikke? Det trækker vi også lidt. Så det der med at kunne konstruere ting selv, det er fedt. Så det trækker meget også. Hvor mange prøver har I undervejs på teknisk skole? Jamen altså, du har 3 hovedforløb, og så er det 4. Det er så svendeprøven, ikke? Og der laver man sådan en lille opgave for hvert forløb, og så slutter jeg med svendeprøven. Hvordan havde du det i skole med dansk regning? Jo, det var måske ikke spidskompetencen. Det er nok mest hænderne, ikke også? Men det kommer man også efter. Du har jo nogle fag, du skal have på teknisk skole, så det er jo, du slipper ikke for det. Og selvom man hader matematik, så når man finder ud af, at man skal lave en grill eller en bar, så har man faktisk brug for matematikken. Ja, du kommer ikke uden matematikken. Det er nødt til at blive en af dine venner, ikke? I det fag her. Det slipper man ikke for. Hvilke store opgaver har du været med til at lave? Jo, men vi har for nylig været nede på en stor montage nede i Tyskland, her med firmaet, og det var spændende også at komme lidt ud, ikke? Og ellers så er der jo montage rundt omkring, der har noget størrelse. Det er hovedsageligt, hvad jeg har været med på. Og det er sjovt at komme med ud. Hvornår skal du have svendeprøve? Det skal jeg til januar næste år. Er du begyndt at spekulere på, hvad du skal lave? Det har jeg gjort, siden jeg startede. Og om jeg er blevet klogere, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Der er mange muligheder. I det rustfri, der skal også være en vis finish på det, så det sætter sin begrænsning, at man ikke kan lave nogle store ting. Han er nødt til at holde det sådan lidt. Der er en svendeprøve her i huset. En bar. Ja. Ja, men det har også givet lidt inspiration. Og jeg har også set andre svendeprøver, der er kommet hjem her, og man bliver inspireret hver gang. Men man vil heller ikke lave det samme som de andre, synes jeg. Man vil godt lave sit eget. Men det er utroligt, fordi I får nogle kæmpe plader, og så bliver det bare sådan nogle små, fine ting, I kan få ud af det. Ja, der er jo meget, hvad skal man sige, med tilpasning og bearbejdning, så de store ting, de bliver lidt mindre, men du får også et resultat derefter, ikke? Det kommer jo til at stå som noget af løgn. Niklas, der findes 106 håndværksfag, og alle håndværksfag, der kan man læse videre. Har du nogen planer om at læse videre? Om jeg lige skal læse videre, det ved jeg ikke. Det kan godt være, det kommer senere. Altså, man har jo tænkt over mulighederne, men jeg når også en alder, når jeg er udlært, så der skal man måske til at etablere sig, ikke også? Og så at skulle på SU, det er ikke så tiltalende.
Det var jeg på grundforløbet, og det bliver mig altså ikke millionær af. Jesper, hvorfor har du valgt at blive smed? Jeg har valgt at blive smed, fordi at, det er spændende at lære at konstruere, og så synes jeg, at stål det er spændende materiale at arbejde i. Og så de muligheder, det giver for at læse videre, og den viden, du får om stål, i forhold til, hvis du nu bare vil læse en eller anden ingeniøruddannelse eller et eller andet, så har du ikke de samme kvalifikationer og viden om stål og hvad der sker, når man for eksempel svejser i det og sådan noget. Derfor. Der findes forskellige typer smede. Hvad er du i lære som? Jeg lærer som rustfast smed. Rustfast smed? Ja, rustfast. Hvad vil det sige? Det er en lærer som bearbejdning af rustfri stål og slive og polere og svejs i. Alt i rustfri. Hvorfor har du valgt at blive smed? Er det din mor, din far eller dig selv, der har bestemt det? Det har jeg selv valgt, fordi at, det var det, ja. Det var, bedst, du synes, det var rigtig godt. Ja. Så er du med i noget den nye ordning med EUC, EUX. Ja, EUX. Der får vi både en studentereksamen og en årets svendebrev, som gør, at vi kan læse videre direkte, når vi har fået vores svendebrev. Hvordan foregår den? Jamen, det foregår med, at vi går i skole, så har vi EUX-fag 3 dage om ugen, og så har vi i værksted 2 dage om ugen, hvor vi så har den almindelige undervisning, som de almindelige smede også har. Men hvor meget lærer du at svejse og arbejde med jern, hvis du sidder på skolebænk 3 dage om ugen? Jamen, vi skal lære det samme som dem, der er der 5 dage om ugen. Vi har bare kortere tid til at lære det. Det stiller også nogle højere krav til os og større forventninger både for mester og til selvdisciplin og sådan noget. Når du så er uddannet smed, hvornår er du det? Ja, det er jeg i 2020. Når så er du uddannet smed, hvad så? Hvad kan du så læse videre til? Så kan jeg læse videre til ingeniør, eller jeg kan læse produktionsteknolog. Jeg kan læse sådan cirka hvad som helst. I og med, at jeg får en EUX-uddannelse, så har jeg adgang til alle videregående uddannelser. Har du nogen planer om, hvad du vil bagefter? Jamen, jeg vil nok læse produktionsteknolog, og så måske ingeniør. Hvad kræves der af karakter for at kunne gøre det? Jamen, produktionsteknolog, den kan jeg læse direkte, bare jeg har et svendebrev. Og ingeniør, der skal man have matematik på A-niveau. Det skal man læse videre dertil. For at blive optaget på teknisk skole, så skal man jo være god til dansk og matematik. Var du god i skolen? Matematik, det var jeg god til i skolen. Dansk, der var sådan middel. Hvor meget matematik skal I bruge som smed? Jamen, som smed, der bruger du matematikken hele tiden, når du laver konstruktioner. Du skal jo regne alting ud selv. Ja. Hvor meget dansk bruger du? Er det, når du skal bare skrive under på lønsiden? Ja, dansk, det er der ikke så meget af. Det er jo bare, hvis du skal læse en eller anden produktbeskrivelse, eller læse din lønseddel, eller læse en faktura, eller et eller andet, hvad du nu skal. Den første lærling, ham kan I huske meget, meget tydeligt, hvornår han blev udlært? Ja, det blev han så 1. maj 1983. Og så efterfølgende der er der 61 lærlinge, der er gået igennem her. Så, men personligt kan jeg ikke huske, jeg tiltrådte først i 86, men der er så 59 lærlinge, der har været her, mens jeg har været her. Det er noget at holde styr på. Ja, men spændende. Spændende at se, hvad der kommer ud af resultaterne af det, ikke også? Altså, der er jo utrolig mange, som, hvor det spænder vidt til at læse videre, eller vi har blandt andet 2, som stadigvæk er her, som er blevet udlært, som har haft 25 års jubilæum. Og det kan vi jo bryste os af, og så sige, jamen, så er det jo tegn på, at det er en god arbejdsplads. Chris praler faktisk af, at der er rigtig mange medarbejdere, der har været her i rigtig mange år. Det må være en super, super god arbejdsplads. Ja, men det er jo, man skal jo tænke på, at hvis man ikke har lyst til at stoppe om morgenen, så skal man til at finde noget andet. Og det er jo det, der bevirker, at det må være, det er skønt, det er en god arbejdsplads, der er en god hvad skal man sige, der er jo ikke 2 dage, der er ens i det fag her. Lige pludselig, så kan vi jo komme med sædlen og så spørge, hvad er der nogen, der kan tage på montage i Tyskland, og den duer der. Så der er mange spændende opgaver, hvor der ikke er 2 dage, der er ens. Lige nu har I en pige, som I lærer. Hvordan finder en pige på det? Jamen, jeg tror også, det er mulighederne. Der griber om sig, hvor man kan sige, at det er jo kun fantasien, der sætter grænser.
inden for faget her. Det er, alt kan jo lade sig gøre. Alt kan laves i stål eller rustfast stål, ikke også? Så det er, jeg tror, det er udfordringerne, der er med til at gøre det. Det er sjovt og spændende. Men er det, når man er blevet lærling og går sådan og pusler med det, så finder ud af, at der er rigtig mange muligheder med at lave alt muligt med hyldejord. Det er bare et spørgsmål om at være kreativ. Ja, ja. Men det beviser jo også deres vindprøve. Nu her for før i tiden, der skulle de lave en rustfast postkasse, og det skulle de alle sammen lave. Den dag i dag, der er det jo kreativiteten, der sætter sine begrænsninger, kan man sige, ikke også, eller ubegrænset. Så det er jo, og det beviser jo også lige fra en honningslynge, der er blevet lavet her til et udekøkken, til en bar, og der er en, der har lavet sin egen bondpusser hjem til i rustfast stål. Så det er, nej, det er kun kreativiteten, der sætter. Hvem er det, der har lavet den bar, I har her i huset? Det var en, der hed Simon Larsen. Og han gik også ud med et 12-tal på den. Så det var, han var stolt. Men er det noget med, at man har ubegrænsede ressourcer, ubegrænsede materialer til en svendeprøve, eller er der sådan lidt begrænsninger? Nej, jeg vil vente om at sige det. Det er jo, de skal nok ikke komme som med noget, der skal laves på både 20.000 og 30.000, men vi, her i firmaet, der betaler vi deres materialer til deres svendeprøve. Og så kommer de jo ind med deres oplæg, se hvad det skal være. Ikke? Der er også en, der har lavet et udendørsspag, hvor det bliver fyret op med træ, hvor den er lavet rustfast stål. Ikke? Så det er... Altså personligt selv prøven, så den er god nok. Men bliver I ikke stolte, når det er, at jeres lærling når så langt? Fordi så er det lige så meget jer, der har haft nogle gode medarbejdere, der har hjulpet dem. Jo, helt sikkert. Der kan man godt, når man kommer ud på teknisk skole til deres svendeprøve og sådan noget, der, og bryste sig af, at det er sgu fint, og det er godt, de gamle hernede kan lære fra sig. Ikke? Så det er altid. Specielt har jeg lige været til et lærlingudvalgsmøde i Holbæk, hvor læreren derude havde været som skuemester i Slagelse og havde rost vores kvindelige lærling, Julie, for hendes prøve under grundforløb. Ikke? Så det, jo, man bliver stolt. Og det er hende, der har været omtalt både i Dagbladet og i Sorø Avis, eller Sorø Lokalavis. Ja, det er det. Ja, det er det. Det er jo heller ikke hver dag, at der er en, der som 32-årig lige springer ud og vil stå i lære, vel? Så det er, nej, det er vi stolte af. Det er vi stolte af. Allan, i min verden, der er det meget svært at finde ud af uddannelsessystemet i dag, i forhold til de gode gamle dage, hvor det var, at far var smed, sønnen blev smed, og så videre. Og i dag er der rigtig meget. Du er med i IOC's bestyrelse i Holbæk. Ja. Du må vide forfærdelig meget om det. Jamen, jeg ved ikke, om jeg ved forfærdelig meget om det, men vi prøver jo, ligesom vel som vi står her nu, og finde ud af, hvordan får vi bredt det budskab ud med hensyn til håndværkerfaget. Og det er et eller andet sted, går der jo mange myter om, at det er sgu mor, der bestemmer derhjemme. Hvad de unge mennesker skal, ikke? Og det er jo det der, man skal væk. Jeg tror, vi skal helt ned og arbejde med dem i folkeskolen, og vi skal fat i lærerne, fordi hvor meget ved lærerne om håndværkerfag andet end, de skal selvfølgelig en kommerciel vej, ikke også? Det er jo klart, men det er jo det, man har råbt og skreget på, jeg ved ikke, hvor mange år inden for regeringen, ikke også? Men nu vender det hele, ikke også? Så er det jo, og det er jo ikke noget, der bliver vendt på en tallerken fra dag til dag, vel? Altså det, vi skal ud og så fortælle de unge mennesker, det er jo det der, der er jo ingen grund til at tage en uddannelse for at smutte ud en arbejdsløshedskasse. Hvor man også kan sige, må det da også være interessant for de unge mennesker at komme ud og bruge arm og ben, men jeg tror, at det er, hvor kæden er faldet af i tidernes morgen, nu kan jeg selv huske, der var en lille pojk der, hvor man kunne gå i aftenskole, og allerede fra ungdomsårene begynder at skole sig hen, hvad er det, man vil? Man kunne gå til motorlærer om aftenen, man kunne gå til metalsløjt, man kunne gå til træsløjt, og der var alle verdens muligheder. Alt det er sparet væk, så de unge mennesker ved jo ikke noget om det, før de faktisk kom ud af skolen den dag i dag. Ikke? Så det er et budskab, der skal bredes ud allerede ned i de unge klasser. Der sker jo også det i dag, at når barnet bliver født, så tager man et billede med sin iPhone, og når barnet ligger i vuggen, så får barnet iPhone, og så sidder de indendørs, ja, og når de så kommer ud, så fryser de. Ja. Ja, men det er jo et eller andet sted, ser du, så er der ikke tænkt på, hvor mange år man skal tilbage, før man har set nogen, der går eller løber rundt på en villavej og spiller rundbold. Altså det er jo, men det er rigtigt, det er for nemt at et eller andet sted at aktivere sine børn, fordi et eller andet sted, så må vi jo også erkende, at vi som forældre
kan jeg da også se med mig selv, har vi jo nok på et eller andet plan købt vores børn. Det kan godt lyde, det lyder drabligt, men vi har købt tavshed af, at så får du en computer, eller du får en iPad, eller sådan noget. Det er bare en uheldig udvikling, der er sket. Altså, de skulle have et, for at sige det lidt mildt, en lille skub i rumpen der, for at komme ud og bruge arm og ben. Ikke? Sådan. Forældrene skulle være mere stærke, og så sige, du, ligesom i skolen, afleverer jeres mobiltelefon heroppe, og I får den i frikvarteret. Så børnene er nødt til i dag at have to. Ja, selvfølgelig, fordi en telefon hører sig jo ikke nogen steder hen i en skoletid, kan man sige, vel? Og det gør den jo i bund og grund, kan man sige, heller ikke i arbejdstiden. Altså, de kan da bruge den i deres pauser og sådan noget, det er ikke også, men det er blevet en verden, hvor de ikke kan leve uden. Altså, det må vi jo bare kende, altså, det er... Men de får det også født lige ind i 3. klasse med en iPad, ikke også? Så det er jo lidt svært, også skolemæssigt, ikke? Lærerne, du nævner selv lærerne, men lærerne er jo hårdt presset i dag, fordi de skal det ene eller andet eller tredje. EUC i Holbæk, de har haft forskellige fag, hvor det er, de har haft børnene inde, og så har de siddet og lavet noget mure med nogle fliser og noget ler og sådan noget. Ikke? Så teknisk skole gør jo noget. De gør et kæmpe arbejde derude. Det her skal der ikke nogen tvivl om, og det gør også, at vi personligt ude i virksomhederne skal bakke noget mere op om skolerne og komme ud. Vi har blandt andet selv blevet tilbudt at komme ud til en 8. klasse på Holbæk Teknisk Skole og ligesom fortælle fra virksomhedens side, hvorfor det er, at vi skal ud og have bredt budskab ud. Det er jo en investering, vi skal ud og lave i de unge mennesker. Ikke også? Så, og det er jo også et opråb til andre virksomheder, at man skal ikke gå ud og så tænke på, at det koster mange penge at have lærlingen, for det er en investering i fremtiden. Men det er vel også noget med, at virksomheden går ud og fortæller, hvad det har endt med for eksempel med nogle af jeres medarbejdere, nogle af smedene, der sidder på Novo i dag. Jamen det er jo sådan et budskab, vi skal ud og bruge ud til de unge mennesker. En smeduddannelse i dag er jo ikke, hvor du står og svejser på en landbrugsvogn eller et eller andet. Altså der er jo utrolig mange grene. Du kommer heller ikke hjem og er møgsort over det hele, altså som rustfast klejnsmed, kan man sige. Vel? Så det er jo de der myter, vi skal bredt ud rundt omkring. Ikke? Og så er det vel, det der trækker meget, det er, at hvis kammeraterne, man har gået i skole sammen med nogen i 7, 8, 9 år, ja. Og de skal så i gymnasiet, så vil man godt sammen med dem, og så finder man ud af, at hun er simpelthen fuldstændig uegnet til at gå i skole igen. Ja. Ja, men det kan jeg jo se ud af efter. Nu har jeg jo selv to, hvor den ene han er 17, og den anden er 21, ikke også? Og den store, han, det var slet ikke det boglige. Og den mindste, det var helt sikkert det gymnasiale, fordi altså, han blev aldrig håndværker. Der var armene, de var skruet helt forkert på. Det var hans sløjtlærer i skolen havde sagt, at han var den mest udulige elev, han nogensinde havde haft som sløjtlærer. Ikke også? Og der er det jo et eller andet sted, så er det jo de unge mennesker, der også... Jeg skal jo ikke stå og præge min knille der til at blive håndværker, fordi det egner han sig ikke til. Og det er jo ikke for at forklare ham, men så er jeg bare glad for, at der sidder et godt hoved på ham. Ikke? Så det er ikke også forældre, der skal ud og præge på den måde. Er det bedre at være håndværker i dag, end det var i de gode gamle dage? I min verden, der får man en god løn, man har hus, man har bil, man har campingvogn, man har ferie, og man har arbejde. Ja, så er købekraften jo større den dag i dag. Det er det der, og selvfølgelig er det der. Vi har utrolig mange hjælpemidler, kan man sige, ikke? Hvis vi går en generation eller to tilbage, hvor man kan sige det her. Der er jo ikke noget at sige til, at de bliver slidt ned i hvert fald. Kontra. Det er også det, der er så meget snak om, ikke også? Slitagen er ikke lige så, synes jeg ikke, at den er lige så stor, som den var som før i tiden der, hvor vi slæbte os ihjel, kan man sige, ikke også? Den dag i dag, der er der jo kraner, og du må ikke løfte og sådan noget der, så der er mange flere hjælpemidler. Så det er fint at være håndværker. Det er skønt. I har fået mange diplomer, der hænger på væggen dernede. Hvad er det for diplomer? Jamen, vi er ISO-godkendt, og så vi har et kvalitetssikringssystem. Og så har vi fået 10-90'eren inden for bygningsstål, og vi har 38-34 inden for svejsning. Og så er vi jo med fremme i skoene der, hvor det skal ske. Ikke også? Det er jo det er ikke helt målbart, hvor meget vores kunder går hen og så siger, men vi kan ikke måle det, men jeg er helt sikker på, at når vi sidder med til bordet der, så er vi ikke de første, der bliver smidt ud, hvis det er, at vi har de certificeringer selvfølgelig. Og det siger ikke også andre noget som helst, men fødevarekontrollen kommer hver andet år. Ja. Hvorfor? Jamen det gør de jo for at se, om vi har tjek på, fordi vi leverer ud til fødevareindustrien,
om vi har tjek på vores materialestyring, om vi har tjek på de pakninger, vi leverer glas til skueglas og sådan nogle ting. Ikke? Det er systematisk, hvor vi har certifikater på alt. Så det, og de går med et bredt smil efter en halv time? Ja, det synes jeg. Det er, og de har heller ikke grund til andet i hvert fald. Så det er...